Hej og velkommen til denne 1,5 minuts præsentation af gratisprogrammet Knowledge, som kan bruges i skolen til at evaluere og teste dine elever. Knowledge er som sagt et gratis Web 2.0 program, som du henter ned, og du kan lave forskellige quizzer til dine elever. Quizzerne kan bygges op over 4 typer spørgsmål: multiple choice, sandt eller falsk, match og udfyldte manglende ord. Vi viser senere, hvordan og hvorledes det virker. Det smarte ved Knowledge er, at i modsætning til tidligere, hvor eleverne sad og udfyldte papirprøver og quizzer, så kan de nu gå på nettet og udfylde quizzen her. Det gør det efterfølgende lettere for læreren at følge med i, hvad alle har svaret, hvad de har svaret forkert, og hvor eleven måske har brug for yderligere undervisning. Eleverne kan også selv oprette quizzer, for eksempel som afslutning på emnearbejde. Quizzen kan bruges som præsentation af elevernes erfarede viden. Derudover kan øvrige udeforstående elever introduceres for emnet via samme quiz. Du opretter simpelthen din egen konto på Knowledge, og så har du mulighed for at oprette et uendeligt antal af quizzer og test. Du bestemmer selv opbygning og indhold, herunder sværhedsgrad, billeder osv. Der ligger selvfølgelig også meget udførlige brugsvejledninger i programmet. Under alle punkter er der et link til en lille, men meget grundig vejledningsvideo på YouTube til alt det specifikke punkt, du søger. Vi vil nu vise dig, hvordan vi tager en quiz på Knowledge. Jeg har åbnet min konto, trykket på testtagning, view available test. Så får vi en quiz til præsentation frem, som vi så vil gå ind og kigge på. Take this test. Vi starter med et spørgsmål med en lille hund. Hunden på billedet er en golden retriever. Tror jeg ikke på. Når man har svaret, trykker man på submit answers, og vi går så videre til det næste spørgsmål. Nummer 2. Så kan vi matche med nogle regnestykker med det rigtige resultat. 5 gange 5, 25. Vi skriver 1 herover. 36 delt med 9, det giver 4. Vi skriver 2 hernede. 5 plus 5, det giver 10. Så vi skriver 3 der, og 20 minus 6, det må så være den sidste tilbage. Vi skriver et 4-tal der. Og submit answers. Vi går videre til spørgsmål nummer 3. Hvad hedder Danmarks nordligste punkt? Det hedder Grenen. Submit answers. Den er gemt, og vi går videre til det sidste spørgsmål. Muslimernes hellige bog hedder... Vi skriver Koranen. Og submit answers. Så er vi igennem quizzen. Kan vide, hvordan det er gået. Vi trykker på denne submit test paper. Okay. Vi kan så se, at jeg i den her test scorede 100% rigtigt, og den gennemsnitlige svarsrate er 85,71. Vi har så mulighed for at skrive, om vi synes, at det er en god test, og vi kan gå videre og arbejde med andre test. Til denne præsentation har vi ud over Knowledge brugt gratisprogrammet screenair.com, som kan downloades fra nettet. Det er et ganske simpelt og nemt anvendeligt program, hvor man optager, hvad der foregår på skærmen. Desuden så har vi brugt YouTube, og når vi bruger YouTube og Screenair sammen, så kan man gemme sin film inde på YouTube. Held og lykke med de fremtidige arbejde med Knowledge.